Nu står vi hernede i Fildegraven, som er selve, kan man sige, hjertet i hele havebassinet herude. Det, der sker hernede, det er, at filterne er forbundet ud til søen via noget, vi kalder bunddræn. Og det vil sige, at ude i selve søen er der monteret to udløb i bunden af søen. Og ideen med filterne her, det er, at vandet over fra søen løber af egen kraft herover. Det vil sige, at vandspejlet i de her filterkar her og vandspejlet ude i søen er det samme. Vandet bliver transporteret ind igennem de her røde vandrør her, som kører ind i det første filterkar herover, som er her, som vi kalder et vortexkar. Det, der er specielt ved vortexkaret, er, at der er ikke noget i det som sådan. Vandet kommer løbende ind i de 210 mm rør, hvor der på indersiden her sidder to vinkler på, som får vandet til at dreje rundt. Og man kan se her, at vandet spinder lige så langsomt rundt. Og i den proces, hvor vandet spinder rundt her, der har man en aflejring, altså det vil sige, at de store partikler i vandet, såsom trøalger og andre partikler fra søen, vil bundfældes her i uden nogen form for det, vi kalder mekanisk rensning. Det falder simpelthen bare til bund i filteret, og det vil sige, at kunden har ikke noget tømt med at skal rense et forfilter eller noget hele tiden. Det bundfældes stille og roligt, og vandet løber simpelthen ud inden i midten, hvor man kan se spiralen, der løber vandet simpelthen derfra og videre over i den næste kammer herovre, hvor der sidder en masse børster. Børsten har den funktion at filtrere de fine partikler ud af vandet, og det vil sige, at efter de har været igennem vortexen, som tager de store ting og sager, så kører vi vandet lige derover, og så skal vandet stige op igennem børsterne, og når det stiger op igennem børsterne, så vil børsternes børster, kunne man kalde det, filtrere alle de små fine partikler fra og holde dem deri. Når vandet så er kørt igennem det kammer også, så har vi brugt to kammer på det, vi kalder mekanisk rensning. Den mekaniske rensning skal til, før vi kan køre over det, vi kalder den biologiske rensning, fordi den biologiske rensning foregår i det tredje kammer her, og der gror en masse bakterier. Og disse bakterier, for at de kan fungere optimalt og virke som skal, så kræver det, at de får rent vand at arbejde med, fordi de kræver en masse ilt. Og hvis ikke de har rent vand herover, og de hele tiden får lagt vand over, hvor der er snavs i, som konstant hele tiden lægger sig hen over de her bakterier, så dør bakteriekulturen. Det er den her kultur, der tager en 5-7 uger at starte op. Og det er derfor, kan man sige, at når filteret her kører, så kører optimalt, så skal man kun bekymre sig om at rense de to første kar, for det vi kalder mekanisk slam. Det sidste kar her, som er det biologiske filter, skal faktisk tæt aldrig renses. Fordi hvis man forstyrrer biokulturen herover, så slår man også biokulturen lidt smule ihjel. Så ideen er, at man har et filter, der er opdelt i kammersystemer, hvor man kan rense de enkelte kammer uden at forstyrre selve biodelingen. Og det er faktisk det, der er i sindsnit her. Så når vi har kørt en 5-7 uger, så vil vi se en noget klarere vand. Og men allerede nu er filteret begyndt at virke, fordi når vi fodrer, kan vi måle, at der ikke kommer nogen affaldsstoffer på fiskene. Så filteret er i gang, men det skal selvfølgelig lige op i fuld gear, for det vil virke perfekt. Det specielle ved det her system er, nede i bunden hernede kan man se nogle ventiler, som sidder hernede. De ventiler her er forbundet over i bunden af alle filterkarrene her. Og man kan sige, at søen kunne blive større og større og større, og man kunne bare blive flere moduler på. Men det snedige for kunden er, at når man skal rense eksempelvis det slam, som har bundfældet sig her i det første vortex-cyklonkar, så hiver man stille og roligt i den ventil, som hører til kar her, åbner den, og så vil vandet nede fra bunden skylle sig selv ud over rensebrønden, og så er det væk. Og på den måde får man slammet sit slam ud af sit filter, uden at skal røre ved tingene som sådan. Det eneste, man kan sige, man en gang skal have fat i, det er, at man skal over og rense børsterne, forstå den måde, at dem renser man over i vandet, men så man simpelthen ikke op, men lader man sidde i, ryster lige de pinde, der sidder derovre, hvor børsterne sidder på nede i vandet, og så falder snavset faktisk af. Og så når det så er sket, så åbner man for den respektive ventil, og så løber vandet ud af den tank, og så er det sådan set renset. Så man kan sige, at selve processen omkring rengøring af det her, det er til at overkomme. Og man kan sige, at hele de her ventiler bør man som sagt nok gøre måske 2-3 gange på en uge, hvis man er meget energisk. Men selve rensningen af de mekaniske filter, man børster i, det vil være nok at gøre det måske 14 dage i 3 uger. Og det tager ikke lang tid at gøre, fordi det hele laver sig ved, så man kan bare åbne for nogle haner, og så forsvinder vandet ud stille og roligt. Så det er meget, meget nemt. Når vandet så er kommet igennem biofilter her, så ligger pumpen nede i den sidste kar her. Og vandet kører så videre ud tilbage igennem søen. Først kører det her vand op til vandløbet eller vandfaldet. Og der kører det igennem to UVC-lamper, som har en opgave, at de bestråler vandet, således at svævealger, dem der giver grønt vand, de stille og roligt bliver slået ned. Der sker simpelthen det, at man ved at lyse på dem, gør dem sterile. Fordi den måde, alger arbejder på, det er, at alger i vandet, de simpelthen formerer sig ved at dele sig. Men når de kører igennem det her, så bliver de ikke slået ihjel. De lever kun deres cyklus ud som varen 7-8 dage, men nu kan de ikke længere dele sig. Og derfor kan man så styre, at vandet ikke længere har den her grønne farve. Og efter vandet har passeret igennem her, så bliver det sådan set bare op og ud op i toppen af vandfaldet.